Goddag og velkommen til ugens anbefaling. I dag der skal vi danse ballet her på Balletakademiet i Aarhus, og vi skal lave en lille ballet-battle. Ja, jeg slår dig i dag, Amalie. Nej, det tror jeg ikke. Så vi skal se, hvem der er bedst til ballet, og der er ikke nogen af os, der har danset før. Så, og der er ikke nogen af os, der er gode til at danse. Nej. Så det bliver ret sjovt. Ja. Det skal vi ind og prøve nu. Yes. Balletakademiet i Aarhus ligger i Klostergade. Akademiet er ejet af Iben Hutzelsejder, der er uddannet i London. På akademiet bliver der blandt andet undervist i klassisk ballet. Ej, det er så vores bedste ballettrin indtil videre det her. Men jeg tror altså, jeg håber, at det bliver bedre. Ja. Ellers så står det skidt til. Ellers så står det virkelig skidt til. Men vi er i hvert fald klædt om nu. Og vi er klar. I nogenlunde ballettøj. Vi mangler bare de strutskørterne. Ja. Og balletskoene. Og balletskoene har vi heller ikke på. Vi nøjes med strømper i dag. Ja. Men der er gang i den anden, og vi er klar til at komme ind og prøve det første gang. Så det synes jeg bare, vi skal gøre. Yes. Der gik ikke lang tid, før vi begyndte at blive rettet til af Iben. Og så ret dig op. Men jeg er fodboldpige. Det kan jeg slet ikke sådan noget her. Selvfølgelig kan du det. Så ser vi det sammen til siden. Nu skal vi holde op nede, så den kører langt med bunden, så vi stadig er lige. Jeg kan ikke huske, hvordan det var. Jeg kan bare ikke huske det der. Og vi sidder i fjerde. Og sammen, ja. Sidder i fjerde. Ja. Og sammen, ja. Iben, tusind tak, fordi vi måtte være med til jeres ballet. Det var en glæde. Det var godt. Vi synes også, det var sjovt at være med. Godt. Hårdt, men sjovt. Meget hårdt. Hvad skal man forvente, når man kommer som ny balletdanser og ikke har prøvet at danse ballet før? Hvad skal man så forvente, når man kommer til sådan en træning her? Man skal nok forvente, at man skal være på, og at der bliver forlangt, at det skal gøres rigtigt, så man får nok ikke lov, som I har fået lov til i dag, at stå Og fjolle lidt. og fjolle lidt. Nej. Så man skal forvente, at man skal være... Man skal være på, og man skal vide, og man skal også vide, at det er jo ensomt, kan man godt sige på en måde. Det er jo ikke en holdsport som sådan, det er det selvfølgelig også, men det er også en selv, der står og knokler med det. Hvad skal man kunne for at være god til Det er ballet? ikke noget som helst. Nej. Man skal bare have lyst til at bevæge sig. Hvad med smidighed? Det er heller ikke vigtigt. Det vigtigste er, at man har lyst til at bevæge sig, og man synes, det er skægt. Nu havde vi jo lidt en lille Battle. ja. Hvordan synes du, vi klarer os i dag? Jamen, der må jeg nok sige, at jeg er sådan lige ved at sige lige gode. Jo, det er faktisk lige gode, for jeg synes, I fangede det ret hurtigt, da vi ligesom fik noget, hvordan man står og ikke står og strider med bagdelen, men får kroppen på plads. Og det er jo rigtig meget det, ballet handler om. Så jeg vil nok have svært ved at sige, hvem der var. Jeg vil sige, I var begge to nummer 2, så. Nå, okay, men det er også okay at være nummer 2. Så fik vi jo battlet, Amalie. Ja, det gjorde vi. Uafgjort. Det er jeg ikke helt tilfreds med.
Ej, jeg havde så også regnet med, at jeg nok skulle vinde. Men jeg kan godt se på vores... Ej, jeg tror måske, vi var Lige dårlige. lige dårlige. Ja. Jeg tror bare, Iben var lidt sød ved os. Jeg siger, at vi var nummer 2. Jeg synes ikke helt, vi gjorde det, som de andre piger, de gjorde. Nej, ikke hele tiden i hvert fald. Men det var rigtig sjovt, så derfor vil vi gerne give det 5 ud af 6 opper. Det var sjovt, det var udfordrende, men det var rigtig svært. Og man skal virkelig dedikere sig til det, hvis det er noget, man gerne vil. Ja, så hvis man skal gå til ballet, så skal man gå til ballet, fordi man gerne vil lære det, og gerne vil bruge tid på at lære det.